Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Amerikanerne har noget, de kalder mail time, så må det vel være posttid hos os. Og det er faktisk det, jeg har tænkt mig at kaste mig ud i dag. Jeg har fået lidt gavepakke og pakkepost. Så dem skal vi have åbent. Jeg har fået en sort en. Yeah! Og jeg ved godt, hvad der er i. Og jeg har faktisk glædt mig til at modtage dem, fordi jeg vil lutøre. Og det er strømper. Og så må jeg spørge sig selv, er det virkelig nødvendigt med så mange strømper? Jeg køber samme mærke, og så køber jeg mange af dem på én gang. Så hvis der ryger en soldat i svinget, jamen så kan jeg parte med en anden en, hvis den også har mistet sin kammerat. Så er det bare meget nemmere at få ting til at gå op i en højere enhed. Når de så alle sammen tyndslidt, så skal man så til at overveje at investere i nogle nye igen. Men de er faktisk og de 9 par strømper til 100 kroner. Faktisk 99 kroner. Så derfor, derfor 198 kroner heri. Det er den så 18 par. Det synes jeg er lidt genialt. At man lige kan få sådan en fin omgang. Sådan. Og den er ikke sponsoreret, den her video. Det vil jeg også gerne lige lov at sige. Der er nogen, der har lagt en seddel med. Så jeg kan se, hvad jeg har købt. For det har jeg da lige købt. Nej. Ja. Super duper. Og det er simpelthen... Strømmer. De er så fine. De er så gode. Og vi dækker lige hen over navnen her. Sådan der. Godt. Jamen, der er simpelthen... Rigeligt med strømper her i. Næste. Så er jeg ved at løbe tør for noget, der hedder badesæbe, badeshampoo, bade, et eller andet halløj. Og den pakke her, den er stort set næsten gået op. Sådan der. Ja, det kan da godt være, at jeg har tabt en så. Eller der er blevet tabt en af posten på vejen. Og det lyder måske lidt vanvittigt. Så det er jo så ikke dem, jeg bestilte. Det er bare typisk. Jeg bestilte dem på 500 ml. Hvad har jeg fået? Jeg har fået 250 ml i stedet for. Føler man sig røvrendt og snydt? Ja, det gør man. Men det er der ikke noget at gøre noget ved. Nå, jeg har lige fundet ud af, jeg har været inde og kigge på, hvorfor det er, at jeg har fået de her små nogen i stedet for. Selvfølgelig, 250 giver 250. Hvad giver det? Det giver 500 ml. Så jeg har bare fået fordobling af, hvad jeg skulle have haft. Men igen, når man sidder der og tænker, at jeg skal da have haft de der store dunks, så sidder man og tænker, det hvorfor jeg får de små? Men igen, det giver god mening. Det er sådan set bare det. En lille rettelse, sådan, så man ikke sidder og tænker, hvorfor gør de ikke sådan noget? Og så sidder jeg her og pisker en stemning op. Det er der ingen grund til. Godt, det var det, jeg ville. Jeg smutter igen. Eller videre, eller what? Men det er stadigvæk de her dufte, så det er jo nok godt nok. Der er 4 af hver, skulle det gerne være. Videre, hvad? Så skal de bare ud i skabet og stå, og så må det jo være det. Det er jeg faktisk lidt skuffet over. Fordi jeg var inde på den, der hed 500 ml og trykket, at den skulle jeg have, og de kostede 25 kroner stykket. Så nu føler jeg mig faktisk lidt røvrendt. Så er der nogle røvhuller. Undskyld mit sprog. Det skal vi selvfølgelig lige have. Bip, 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 bip. Fordi det er nok rimmer noget. Så er jeg spændt på at se, hvad der ellers er her i. Sådan. Hvad er det? Ja, nemlig, ja. Jeg har en dreng, der sidder i bussen, og han vil gerne han bliver køresyg, så det der med at sidde og kigge ned er nok ikke super smart. Så nu har jeg anskaffet mig sådan en her. Så kunne den måske sidde i bussen og holde et eller andet telefon, eller en iPad, eller et eller andet den stil. Så han i hvert fald ikke er den eneste, der ikke har en skærm at sidde og kigge i. Så tænkte jeg, så kunne han da sidde og kigge i nakken af mig i stedet for. Så den har jeg investeret i, så vil jeg prøve at se, om vi kan få den til at sidde ude i bussen. Så tænkte jeg, det kunne da være en god idé. Jamen, jeg er da lidt betænksom. Jeg er ikke helt umenneskelig. Så lige sæt den fast der, så lige spænd den fast, og så lige spænd den fast der. Det bliver bare rigtig godt. Nem og quick release, kalder de den, hvis. Det er smart. Og så lige fat, og så lige bum, og så bam, bam, bam. Det bliver så godt. Og så er der sådan en her til at holde den der med. Bam, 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 bam. Og må man ikke også kan sætte en telefon på højkant her i? Det kunne man vel godt. Og hvordan gjorde jeg så det? sådan der. Okay. Man skal nok ikke trække så hårdt, så. Det ved jeg ikke. Det er simpelthen låsemekanismen. Det sidder her i siden. Smart. Jeg sidder bare lige og holder øje med min lyd her. Den kan nemlig godt finde på, at du død for batteri. Sådan. Sådan telefonen er i, så kan den stå på højkant, så kan den stå og vise nogle billeder, nogle videoer eller hvad ved jeg. Man kunne måske også lægge den ned sådan der. Så den kan holde mere end én ting, så det er godt. Det er tosset godt.
Og så den her, den skal i der, der er brudt, brudt, sådan der. Åh, og det var også smart. Ej, ej, det er smart. Ja, man bliver, man bliver beriget med smarte ting, ja, man. Det kan man godt nok. Ind der. Så kan man slippe her. Så er den faktisk allerede låst fast, så man behøver sig ikke at koncentrere sig om at få den presset den vej der. For den bare skal sidde fast. Fordi der er sådan en quick release på her. Så, ups, så kan man lige pille den af. Det var da lidt smart, hva'? Nå, godt. Super. Så har vi fået den også. Ej, og en tegning til. Så er der en super duper. Og den er heller ikke sponsoreret. Så har vi den her tilbage. Den er jeg lidt interesseret i, for den kan jeg godt få brug for i dag. Da, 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 da. 2 harddisk. Og med 4 terabyte. Og der er jeg ikke blevet snydt i det mindste. Det var altid noget. Det var dejligt, at det er de rigtige, de sender den her gang. Så er banditters. Så der er simpelthen lige sådan 2 med 4 terabyte, så når man nu laver alt det YouTube her, så får man en masse video. Og deriblandt, der skal man have et eller andet sted at lære det video, og det bliver så her på. Det tager sig godt, ja! Yeah! Jamen, det var sådan set det. Det var posttid med Brian. Gør dusch. Kan du hygge dig? Pas på dig selv, og hold den nu flyvende.